Så er musik på scenen igen, og min gæst, hun har været her før, og vi har også været ude ved, hvor hun har sunget et par gange. Og vi skal have noget dansk og tysk. Men nu vil jeg give ordet til Elisabeth Sønderberg. Værsgo. Tak. Jeg vil gerne lægge ud med det er en norsk sang, hvor Vladimir Bøller han har skrevet den norske tekst, og så sender han dem over til mig, og så skal jeg lave den danske tekst. Så jeg vil gerne have lov til at synge. Vi vil have himmel, som er blå.
Ja, så har jeg fået Elisabeth oppe i hjørnet. Velkommen til dig. Tak skal du have. Og tak fordi du gad at komme. Jamen, det gør jeg da altid. Hvordan går det med musikken? Det går rigtig godt. Jeg er jo begyndt at arbejde meget i Tyskland. Og jeg har jo lige udgivet en CD her. Den hedder Ich liebe dich på tysk. Og den har jeg kun sendt til de tyske radioer. Jeg har sendt den til 60 tyske radioer. Og de har bare modtaget den så fint. Ja. Og så, ja, de spiller mig, jamen jeg har jo også lavet interviews til tysk radio og hollandsk og norsk radio, og det er jo direkte, hvor de ringer mig op, og hvor jeg så bliver interviewet direkte i til radioer. Ja, det er super. Og så har jeg også lavet en radiospot til de tyske fans, jeg har, hvor jeg siger, hallo, liebe friends, og fans, alt det der. Så det er super godt. Ja. Så. Men nu kan man jo se, at du er på et billede sammen med en tysker. Ja. Og hvordan er det kommet i stand? Jamen, han har jo så kontaktet mig, om jeg kunne tænke mig at synge duet sammen med ham. Så tænkte han, nej, det kan jeg ikke. Nej, det vil jeg ikke. Så gik det alligevel en måneds tid, så sagde han, okay, det kan vi da godt. Så har han så lavet, så skulle vi så lave en duet, hvor jeg synger hjemme, altså masterbånd hjemme, og så hvor han synger masterbånd hjemme ved sig, og så laver hans producent så CD'en. Ja. Og det er så blevet til 2. Og den ene, det er så Save Your Love, og så den anden, det er, det ved jeg ikke huske, hvad den hedder. Men altså, ja, det er rigtig, rigtig godt. Det er rigtig godt. Men du har jo også lavet en CD på engelsk. Jamen det har jeg også, ja. Ja, men det er jo også, Ernie Oldfields melodier, hvor jeg så har modtaget, jeg har lige modtaget den i marts måned, der har jeg lige modtaget en award, en pris dernede fra, hvor Peter Jordan, han er plageproducent og tv-mand dernede. Han har lige sendt den til mig, og jeg blev bare så glad. Så det er bare super godt. Hvordan kan I være, at du er så populær i udlandet? Jamen, for det første, så tror jeg, det er noget at gøre med mit navn. Ja. Altså, mit navn, det stammer jeg jo fra Østrig af, hvor min forfader var. Han var lakaj for kejser Wilhelm. Og ja, det tror jeg, det er sådan noget i retten, det er derfra. Så. Og så synger jeg jo på tysk, og jeg kan jo synge tysk. Så det er i hvert fald fået ros fra tyskerne af. Ja. Så det, jo. Men du har jo også lavet mange CD'er på dansk. Ja. Du har jo lavet den der med et par numre. Ja, den der, hvad hedder den? Lad det svinge. Lad det svinge, ja. Den har jeg også. Men det er jo også igen det der Vladimir Bøller, den norske tekstforfatter. Ham arbejder jeg jo meget godt sammen med. Ja. Så han har jo også været med til at lave det der. Ja. Så. Men den der Lad det svinge. Ja, Lad det svinge, det er jo en svensk melodikampagninummer. Ja, det er det. Som Kjell Haik kan have oversat. Ja, det er det. Hvordan er det at synge sådan en? Jeg synes, det er svært. Synes du? Ja, jeg synes, det er svært. Altså, fordi at man skal jo gøre det sådan nogenlunde godt og sådan noget. Altså, men jeg synes, det er svært. Så det næste, jeg skal synge, det bliver en tysk nummer. Fordi jeg har et samarbejde med en tysk musiker. Han hedder Peter de Roy. Han er en stor schlagersanger nede i Tyskland. Så jeg vil godt have lov til at synge Weil ich dich liebe. Ich bin versunken in dich, vergesse es
jeg har jo fundet ud af, at du laver jo også sange selv. Jamen, det gør jeg. Jeg skriver nu for eksempel den her tyske her. Ja. Den har jeg selv lavet alle tekster til. Ja. Så jo. Det kører bare. Og så skal jeg jo også lave en sang til en, der hedder Per Rosenberg. Ja. Han har givet mig 3 tekster, så det bliver spændende, når jeg skal til at synge dem. Ja, det er jo. Ja. Hvordan er det jo, at der kommer en og med nogle tekster? Ja, det ved jeg ikke. Jamen, det ved jeg ikke, hvordan det er. Men jeg tror, du er den første. Er jeg den første? Ja, det tror jeg, du er. Ja. Men udover at du laver teksterne, så har du jo din mand til at lave musikken. Men det er rigtigt. Ja. Der sidder han på. Ja. De der. Hvordan er det at få ham til at lave melodierne? Det ved jeg ikke, hvordan det er. Altså, det gør man jo bare, ikke? Ja, ikke? Jo, det gør man bare. Ja. Så. Og han er også god til. Ja, det siger det jo. Ja. Jeg har jo hørt det nu. Ja, men han er god til at lave de melodier. Og nu har han lige fået han er i gang med at lave en ny studie og sådan noget. Så det er godt. Ja. Så. Jamen, jeg ligger jo også på Danstop. Jeg ved ikke, om I prøver at se det. Nå. Ja. Så det gør du. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af alt det her. Nu skal vi bare se her. Aha. Den der. Ja. Der er jeg. Lige der, ja. Ja, og det er en hollandsk radio, der spiller mig der. Hold da op. Ja. Og så har jeg også... Det er jo... Der er du jo. Det her, det er en tysk radio. Det hedder White English Stars. Ja. De spiller mig næsten hver dag. Næsten hver dag? Ja. Hvordan er det at være på danstopscenen og så være nummer 2? Jamen, i dag, der siger det mig ikke så meget. Altså, det er ikke noget med, at jeg undersøger det eller noget som helst. Men jeg er glad ved det, er jeg da. Jeg er stolt over det. Så, og jeg er næsten på den der danstopsopnet hver evig eneste uge. Ja. Jeg har lagt der op med en stykke, der har lagt der i 12 uger. Og det er flot, synes jeg. Så har du prøvet at være nummer 1? Ja, mange gange. Ja, det har jeg. Det har jeg været mange gange. Ja, så det. Jo. Ja. Så det. Men nu har vi jo CD'en, hvor I synger sammen. Ja. Hvordan er det her at så synge sammen med en tysker og have en samarbejde? Jamen, han er bare så herlig, den mand der. Altså, men jeg synes, det er så godt. Altså, han sender jo som sagt den her CD, som vi har lavet, den sender han jo ned til hans tyske producent, og så bliver den jo produceret dernede i Tyskland. Og det skal jo både være med kor, og det skal være dit og dat på. Og jamen, altså, det er jo så fantastisk. Det er så sjovt. Og jeg skal forresten også ned i tysk tv, på tysk tv-station og underholde. Skal du? Ja, det skal jeg en gang i maj måned. Nej. Jo, det bliver så sendt over hele Danmark, så det kan du også se mig. Hold da op. Ja, så det er meget sjovt. Bliver du ikke så nervøs, når du skal derned og synge? Nej. Jeg er ikke mere nervøs, end jeg er her, og der var jeg nervøs. Hvad? Ja, det er. Ja, hvorfor? Jo, men det er man altid. Jeg er altid nervøs, når jeg skal optræde. Og den næste stykke, jeg skal synge, det bliver så en norsk nummer. Det er igen den norske tekstforfatter Vladimir Bøller, der har skrevet den norske tekst, som han så har sendt over til mig, og jeg har så skrevet den danske tekst. Og det er Christa Sandberg, der er komponisten. Værsgo. Ting
Jeg kendte ordet skæbnen som tog min allerbedste ven. Jeg skal altid tænke på den kærlighed, som du gav. Jeg skal altid elske dig, var de sidste ord du sagde. Jeg skal altid tænke på den værdighed vi har. Jeg skal aldrig glemme det, at vi var et lykkeligt par. Jeg skal altid tænke på den kærlighed, som du gav. Jeg skal altid elske dig, var de sidste ord du sagde. Jeg skal altid tænke på den værdighed vi har. Jeg skal aldrig glemme det, at vi var et lykkeligt par. Jeg skal aldrig glemme det, at vi var et lykkeligt par. Sidste år, der havde du jo release party. Ja, det havde jeg. Det havde jeg. Og I der- begge ja. foreninger. Og der var I jo over at dække det. Ja. Det var da sjovt, det der. Ja. Altså det. Og der havde du jo faktisk en norsk Ja. sangerinde, Ja. som der kunne jokle. Ja, det havde jeg Og været. hvordan kom I til at snakke sammen? Jamen altså, for det første så skulle jeg jo holde en release party, og så, havde jeg jo så inviteret nogle andre dansktopkunstnere med, Finn og nogle andre. Du er Altså, den, ikke? Og, ja. ja. Og så Inge hedder hun, Ingemar hedder hun. Hun har, jamen det læste hun så ind på hendes, på Facebook-siden, at jeg skulle holde det. Og så det kunne hun godt tænke sig at prøve at være med til. Så siger hun, det må du da gerne. Og jeg troede jo ikke på, at hun kunne folk tager helt fra Norge af, og så over til mig. Vel, det gør jeg ikke. Men det gjorde hun. Ja. Jeg mødte så 2 dage før, eller 2 dage før, eller sådan noget. Lige på Banegård, og vi har aldrig set hende før. Så var hej, og vi var bare lige med det samme. Vi kendte hinanden, vi kunne lide hinanden. Sådan noget. Så fik vi hende til at synge. Ja. Sådan derovre. Så det var da bare rigtig hyggeligt. Jo. Ja. Så det. Og det er jo ikke vant til at høre en nordmand jokle, vel? Nej, men hun er en meget, meget kendt sangerinde. Hun har sunget sammen med Tom Jones og Frank Sinatra og alle dem der over fra Amerika. Okay. Og så hun er en stor sanger, det er hun. Ja. Det er hun. Så, og det var bare hyggeligt, hun kom over til mig jo. Ja, ja. Så nu er vi jo venner jo, så nu kommer hun jo her en gang til sommer og sådan noget. Så. Den handler om nogle sigøjner og en sigøjnerpige. Og den hedder Piroska. Schwarze Augen und schwarzes Haar, und sie tanzte so wunderbar. Die Zigeuner spielten Wiener
Men så vil jeg i hvert fald sige held og lykke i fremtiden. Jeg siger tak, Per. Det var rigtig hyggeligt at være her. Jo, tak. Jo, tak. Og til jer, kære seere, så bliver det spændende med, om jeg har et studie til næste gang. Se med. Hej hej.